Hvad snakker du om? Der er der en bil der. Og den vil jeg bare utrolig gerne give jer, men det er simpelthen en udstillingsmodel. Jamen prøv nu at høre her, damer. Altså, vi har været på en fuldstændig vanvittig tur, ja. Og der står i brochuren, at vi for 288 kapsler kan få en underbærbil. Så er det jo meget underligt, at vi kommer med en pose på 288 kapsler, og så ikke kan få bilen, som endda står lige 2 meter fra os. Jeg hører fuldstændig, hvad du siger, men jeg kan desværre ikke gøre det, uanset hvor gerne jeg ville. Skal lige prøve at høre her, din lille møgfis. Nu afleverer du den bil, og så tager jeg på en ply og stikker op i røven på dig. Er det forstået? Er det forstået?